meget andet hokus pokus i det, så dedikerer vi bare dem her til pre-aims, tænker jeg. Vi havde talebånd. Nogen indlæste digts. Og så... Øjo! Skatman! Øjo! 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 Hvad du laver der, Jo? Det er bare så, jeg skærer egentlig bare båndet her og bløder ud over det hele. Spørgsmålet er, om jeg skal ændre plaster før jeg fortsætter, eller ikke? Jeg kan ikke helt finde ud af det. Nej, jeg synes, du skal fortsætte. Helt sikkert, jeg fortsætter.